Fiskeklubben ved Ishøj Havn er ved at være godt trætte af det ulovlige garnfiskeri, der finder sted i åudløbene og ved havneløbene i området. Garnfiskere plyndrer farvandet for fisk, og det er ikke bare irriterende for lystfiskerne, det er også ulovligt. Problemet hernede det er, at man sætter garn efter de vandrende fisk, altså når havørrene og aborrene trækker ind mod åen. De bliver tiltrukket af det ferske vand, som kommer op fra Store Vejle Å. Og problemet er, at man sætter garn og spærrer det af fuldstændig hernede mange gange, og tager mange af de fisk, som kommer ind. Hvordan har du det med at se de her garn, når I ser dem hernede i åløbene? Det har jeg da ikke godt med. Nu er jeg jo formand for udsætningssammenslutningen, som sætter fisk ud hernede i Strandparken. Og det har vi gjort siden 1991. Og det gør vi jo for, at alle skal have en mulighed for at fange havørred. Og det er ikke fordi, vi er specielt ude efter garnfisk, at de ikke må fange havørred. Fordi det må de jo gerne. De har lige så stor glæde af at fiske med deres garn, som vi har af at fiske med en fiskestang hernede. Så det skal de selvfølgelig også have lov til. Men det vi ikke rigtig kan lide at se, det er, at man sætter bevidst garn herinde for at tage så mange fisk som muligt. Det er ikke bare irriterende for dem, der sætter fiskene ud. Det er også ulovligt. Det er nemlig forbudt at sætte garn op lige ud for åudløb, for det forhindrer fiskene i at vandre op i åen. Men det forbud er der nogle garnfiskere, der trodser. Og det foregår ja, her, så hvor vi sidder nu i åen Bunding. Der har vi jo set flere eksempler på, at man spærrer det fuldstændig af om natten med garn her. Og det foregår også længere ud af havnen, hvor man spærrer mellem øen og campingpladsen og helt ude ved ydermålerne, hvor man spærrer adgangen til havnen af og tager de trækkende fisk. Og det betyder selvfølgelig så, at der ikke kommer så mange fisk ind. Det lyder jo rigtig smart, så kan man fange en masse fisk. Hvorfor er det et problem? Jamen, problemet er jo, at fiskene, som vi går og sætter ud hernede, de er jo sat ud for, at alle skal have mulighed for at fange dem. Og ikke kun de enkelte, som sætter garnet ulovligt hernede. Og for aborrens vedkommende, som også er en værdifuld sportsfisk hernede, der tager garnfiskerne jo, de tager jo de fisk op og sælger dem, som de fanger hernede. Hvorimod vi i Sportsfiskerklubben har indført en frivillig fredning, som vil sige, at alle de arbor, vi fanger fra 1. december til 30. april, dem sætter vi ud igen. Hvorfor? Ja, det er jo for, at de skal blive i systemet hernede. Arborene kommer ind om efteråret og overvintrer i området hernede. Og slagter vi så løs hele vinteren på de fisk, så er der ikke ret mange tilbage, når de skal gyde i april måned. Så derfor så har vi så indført den fredning, at altså, vi fisker efter arborene, og så sætter vi dem ud igen, når vi har fanget dem. Fordi så bliver fisket i systemet og kan gyde og så bidrage til nye generationer fremover, så fiskeriet bliver her. Men de arborer, som bliver fanget hernede i garn, de er selvfølgelig ude af systemet. Og så mangler der jo noget til at videreføre generationerne. Ja, et eksempel vi har, det er jo et enkelt garn, som blev sat en nat ude ved øen. Kun 300 meter fra udløbet her. Og spærret af totalt. Ikke? Og næste morgen var der 8 store havre i et enkelt garn. Og hvor mange gange foregår det, og hvor mange fisk fanger de? Så hvor mange penge kan man tjene på det? Der er eksempler på, at der er blevet fanget op til 100-150 kilo arbor på nat, har vi hørt fra dem, som kender fiskehandlerne. Ikke? Og de bliver solgt for 20 kroner kilo ind i de københavnske, eller bliver solgt for 20 kroner kilo til nogle fiskehandlere i København. Så det er jo mange penge, det drejer sig om. Det lyder som en opgave for myndighederne. Kan I ikke bede dem om at gøre noget? Jo, og vi har også snakket med myndighederne, men fiskerikontrollen, de har jo også begrænsede ressourcer, som mange af de offentlige instanser har i dag, og de er blevet skåret meget ned. Så de har mange til andre ting at tænke på, selvom vi selvfølgelig helst så, at de tog sig i vores først. Hvorfor kan I ikke bare fjerne garnet, når I ser dem? Ja, det må man jo ikke. Det er jo selvtægt at gå ind og bare hive garnet op. Og mange gange så bliver garnet sat om natten hernede. Og vi kan ikke rende rundt hernede altid, selvom vi prøver på at gøre en indsats, og den vil også blive forstærket betydeligt her til efteråret. Men det er om natten, det foregår. Og desværre så kan vi ikke gøre det store, som det ser ud lige nu. Det vi kan gøre, det er, at vi kan kontrollere selv over det, vi så også gør nu for efteråret af. Så vi må prøve at er vi synlige hver eneste aften herovre, så tager vi måske lysten fra dem, som kommer og sætter garnene her. Hvad kunne du tænke dig, der blev gjort for at løse det her problem? Først og fremmest vil man ønske, at fiskerikontrollen havde nogle større ressourcer, så de kunne tage sig af det hernede, når man ringer til dem. Men sådan er det jo ikke. Så det man kan gøre, det er jo også at appellere til de folk, som kommer i området, om at se, hvad der sker hernede, og ser de noget. Så endelig ring til fiskerikontrollen.
Eller også kan man gå ind på en hjemmeside, som hedder ulovlige.net, som Danmarks Sportsfiskerforbund har oprettet. Og der kan man ind, og det er helt anonymt. Og så sige, hvad man har, eller skrive, hvad man har oplevet, og hvad man har set. Og det er helt sikkert noget, der bliver lagt mærke til den side, fordi fiskekontrollen, de bruger den i deres arbejde. Og den er også god at have som dokumentation for, hvad der egentlig sker rundt omkring med ulovlige garn. Og det er jo, på landsplan er det jo meget omfattende med ulovlig fiskeri. Det er jo ikke kun her, vi har problemerne. Så det er noget, man vil se på fremover også. Så man må endelig henvende sig, hvis man ser, hvad der sker hernede. Man er også velkommen til at kontakte Fiskeklubben, heller end gerne i hvert fald, så vi ved, hvad der sker.